Okay, i denne her video vi skal snakke om stykkevis linjefunktion. Man skal passe på, at linjefunktion er ikke altid helt linje lige fra start til slut. Men nogle gange funktionerne kan også virke som et stykke. Eller ikke, den kan også bestå af flere stykker, okay? Og derfor hvis I kigger på definition af stykkevis linjefunktion, det siger, at grafen består af flere rette linjestykker, som danner et knæk eller et spring, okay? Jeg kan give en dagligdag eksempel. Lad os sige vores skat. Hvis nu jeg siger, at jeg har en funktion mellem løn og skat, så selvfølgelig løn er som mit x, og så mit skat vil være fx. Det betyder, i dagligdag eller i virkeligheden, skatfunktion er ikke hele linjer lige fra start til slut. Men skat er faktisk et stykkevis afhængig på, hvordan er ens løn. For eksempel i Danmark, man har et bestemt skat for start. Hvis man har et startlån, så har man, hvis man har lidt højere, så har man et slags lån, og hvis man er et slags skat, og hvis man har endnu højere løn, så har man en anden slags. Så skat er ligesom et stykkevis linjefunktion, hvor det ikke det samme skat lige fra start til slut, okay? Jeg kan vise en anden eksempel, hvordan siger en stykkevis linjefunktion. Det kan I se, det består af 3 stykker, stykke 1, stykke 2 og stykke 3. Okay, så i denne her video, vi skal først se, hvordan kan jeg tegne en stykkevis funktion, både i hånd og i maple, okay? Lad os se. Første ting, når man har en stykkevis funktion, den hedder gaffelforskrift. Kan I se? Den hedder gaffel. Altså, det er på engelsk, vi hedder curly brackets, eller curly parentes, curl, ligesom curl. Men på dansk, den hedder gaffelforskrift. Og hvis I kigger tydeligt her, man kan godt se, at den består af 3 stykker. Stykke nummer 1, stykke nummer 2 og stykke nummer 3. Også vi har stykke nummer 1 gælder fra hvorhen til hvorhen. Kan I huske fra tidligere video, det betyder vores definitionsmængde er fra minus 3 til 0, hvor de begge to er med eller inklusiv. Stykke nummer 2 er fra 0 til 4, hvor 0 er ikke med og 4 er med. Og så stykke nummer 3 er fra 4 til 8, og hvor 4 er ikke med og 8 er med. Så lad os se, hvordan skal vi tegne alle de 3 stykker på vores graf. Lad os begynde med vores første stykke. Hvis jeg kigger på mit første stykke, jeg vil godt, hvordan skal man tegne en funktion, ikke også? Så først jeg kigger, okay, jeg begynder på 4. Okay, jeg siger, okay, jeg begynder på 4. Og jeg kan godt se hældning af til hver en, jeg skal gå 2 op. Til hver en, jeg skal gå 2 op. Vent med punkt, okay? Ikke tegne en stærk punkt, bare sæt en lille bitte, okay? Så her, ligesom her. Så måske jeg kan sætte en mere. Til hver en, jeg skal gå 2 op. Fint, jeg fik 3 punkter, nej? Men lige nu vi har en lille problem. Problem er, at du skal ikke bare tegne den lineal, og du skal ikke bare tegne direkte. Det skal man ikke. Hvorfor? Fordi jeg vil godt, mit første stykke er kun fra minus 3 til 0, okay? Det betyder, at jeg skal begynde her, og jeg skal kun tegne fra minus 3 til 0, okay? Så først lad os se. Kan I se her, det er mit minus 3, og så x-aksen på 0, jeg skal stoppe. Og stop. Kan I se? Jeg har haft minus 3 til 0. Kan I se definitionsmængde fra minus 3 til 0? Også hvis I kigger minus 3 er med, så jeg skal tegne en solid cirkel. Men vent med en solid cirkel lige nu. Vent lidt. Det skal vi ikke, måske i sidst vi kan tegne alle den solid cirkel eller ikke solid cirkel. Okay, det skal vi vente lidt. Så vi er færdige med vores første stykke, hvor vores funktion er 2x plus 4. Og det er fra, hvis I kigger fra minus 3 til 0. Så bred er fra minus 3 til 0. Slut. Stykke nummer 2 er, igen jeg starter med 4, og mit hældning er halv. Kan I se? Til hver en x jeg falder halv ned. Så lad os se. Hver en jeg falder halv ned, til hver en jeg falder halv ned, eller jeg kan også sige, til hver 2 jeg falder 1 ned. Lige meget hvordan jeg siger, så jeg kan tegne en punkt her, en lille bit, ikke stærk punkt, bare sætte en lille bitte punkt. Til hver 2 jeg falder 1 ned, eller til hver 1 jeg falder halv ned. Lige meget hvordan jeg siger, okay? Vent, ikke stærk, okay? Vent. Og så det kan jeg godt sige, det er fra 0 til 4. Okay. Så det er fra 0 til 4. Ja, først lad os binde alle den punkterne. Og jeg kan godt sige, det er mit 0. X er på 0 til 4. Stop. Ikke gå videre, fordi dit bred er kun fra 0 til 4. Stykke nummer 2 er kun fra 0 til 4. Og som sagt, vent med den cirkel eller mel eller ikke mel. Det skal vi vente lidt, okay? Stykke nummer 3 er x minus 3,
Og hvor det? Fra 4 til 8. Vent lidt med 4 til 8. Det behøver vi ikke koncentrere lige nu. Vi begynder med minus 3. Og jeg kan godt sige, at hældning er 1. For selvom vi har ikke nogen hældning, det er usynlig 1. Og til hver 1, jeg skal gå 1 op. Jeg begynder med minus 3. Til hver 1 op. Til hver 1 op. Så jeg har 3 usynlige punkt. Og så jeg begynder, okay? Men, som sagt, først lad os begynde her. Jeg har 3 usynlige, lille bitte punkt. Hvorhen til hvorhen? Det er fra 4 til 8. Først kig, hvor jeg begynder 4. Ja, så jeg begynder her. 4 til 8. Og stop. Kan I se? Prøv er fra 4 til 8 og stop. Nu lad os se vores mel eller ikke mel. Minus 3 var mel. Jeg har lagt en solid cirkel. 0 er også mel, men pas på, du har også en mere 0. Så dens 0 og dens 0 er fælles. Så vi behøver ikke at lægge en cirkel eller ikke cirkel. Det behøver vi ikke. Hvis det er 2 biner, det betyder, en 0 er til et funktion, en anden 0 er ikke med. Så vi behøver ikke at lægge et punkt her. Det behøver vi ikke. Her, 4 er med. Så jeg siger, faktisk, den er et slags ikke-continuert. Kan I se, det er ikke-continuert stykkevis funktion. Stykkevis liniefunktion. Fordi, hvis det var continuert, det betyder, at den vil gå sådan, og alt skal blive, ligesom jeg har vist mit lønfunktion, kan I se? Eller skatfunktion, det er continuert stykkevis. Men her, det er ikke continuert. Så derfor, jeg siger 4 er med her, se, en solid cirkel. Hvem er dens 4? Hvem er den tredje stykke? Se, pas på stykke nummer 1, stykke nummer 2, stykke nummer 3. Og hvis I kigger stykke nummer 3's 4, det kan jeg godt sige, 4 er ikke med. Så jeg tegner en tomt cirkel. Og 8 er med. Så jeg tegner et solid cirkel. Kan I se? Så stykke nummer 1, definitionsmængde er fra minus 3 til 0. Stykke nummer 2, definitionsmængde er fra 0 til 4. Stykke nummer 3, definitionsmængde er fra 4 til 8. Så det er sådan, man skal tegne en stykkevis liniefunktion i hånd, okay? Jeg kan også vise en mere eksempel her. Lad os hurtigt se en mere eksempel. Igen, vi har 3 stykker. Stykke 1, stykke 2, stykke 3. Lad os først gå i gang med vores første stykke. X plus 2. Jeg begynder med 2. Først jeg begynder her. Og til hver en, jeg skal gå ind op. Til hver en, jeg skal gå lidt lille. Ikke sætte en stor punkt. Lidt meget usynlig. Og til hver en, have 3 punkterne klar, okay? Så du er sikker på. Fint. Men, hvad betyder det? Det betyder, at x er mindre end 1. Mindre og med. 1 er også med, og alt værdierne mindre end 1. Så faktisk, kan I se, det betyder, at jeg har en minus uendelig. Men selvom du kan ikke sige minus uendelig, men det simpelthen betyder, definitionsmængde er alle værdier mindre end 1, og 1 er med. Så først lad os tegne. Så jeg tegner her. Okay. Og pas på, jeg skal ikke tegne fra her, fordi 1 og videre. Så det er næsten som uendelig graf. Okay. Men du behøver ikke et vis, så bare se her. Og jeg vil godt 1 er med. Men vent med cirkel og tomme cirkel og alle cirkel. Okay. Og så hvis du kigger her, stykke nummer 2, lad os se. Du begynder med 3,5. Du siger 3,5. Kan I se? Det er 3,5. Og du skal gå halv ned. Eller må jeg godt sige, til hver 2, du skal gå 1 ned. Så til hver 2, jeg skal gå til, okay, hver 2, jeg skal gå 1 ned. Til hver 2, jeg skal gå 1 ned. Okay? Og jeg har begyndt med 3,5. Men pas på, hvorhen til hvorhen er graf? 1 til 5. Kan I se? 1 til 5. Så jeg begynder her. Og grafen er kun fra 1 til 5. Så jeg begynder fra her. 1 til 5. Og stop. Okay? Og vent med den tomme cirkel og alt muligt. Og så vores tredje stykke er bare 1. Det er lidt mærkeligt, kan I se? Vi har ikke nogen x, det er bare 1. Det betyder, hvis x's værdi er mere end 5, det betyder alle værdier mere end 5, graf er bare en constant funktion. Kan I huske, hvad var en constant funktion? Det betyder lige meget, hvilken værdi du vil give til x efter 5, mere end 5. Y-værdi er bare 1. Så det er bare en rette linje, en constant funktion. Så efter 5, jeg skal bare sige 5 og videre, det er simpelthen straight in, og den vil bare fortsætte. Den vil bare fortsætte til uendelig.
Okay, so KEC det är faktiskt vår kontinuet stykkevis linjefunktion. Okay, jag måste hurtigt förklara. Se, hvis I kigger på vores første stykke, x er mindre end og en er med og mindre end 1. Det betyder, hvis I kigger, alle værdi, hele den første stykke gælder fra 1 og mindre end 1. Okay? Stykke nummer 2 er fra 1 til 5. Så det betyder, det er dens bred. Måske jeg kan tegne sådan. Som hele den første stykke er her. Stykke nummer 2 er fra her, fra 1 til 5. Og stykke nummer 3 er fra 5 til videre. Så det er sådan, man skal tegne en stykkevis linjefunktion. Det er ikke svært, men det er meget, meget nemt. Bare hvis I kan forstå den definitionsmængde, den er meget nemt. Nu jeg vil vise præcis den samme opgave. Hvordan skal man lave i Maple, okay? Lad os først gå i gang. Og hvis I kigger her. Okay. Hvis I kigger her. Først, hvis man skal finde gaffelforskrift, I skal kigge på jeres venstre side. Og så kan I se her en gaffelforskrift her. Men vent, først du skal se definere dit funktion. Du skal se f x ligesom en almindelig funktion, kolon er lige med, og så skal du trykke på den gaffelfunktion. Okay? Ja, og så kan I godt se, at du fik en automatisk eller en skabelon. Og så skal vi skrive vores funktion lige præcis, som den står på papir. Kan I se? Det står på papir. Første stykke er 2x plus 4. Så jeg vil bare kopiere den præcis. Okay, så jeg siger 2x plus 4 minus 3. Og så her, hvis I kigger den her, kan I se? Under common symbols, det siger den x, den 0. Okay, og så brug tab. Så brug tab til næste stykke. Så næste stykke. Så sig minus 0 punktum. Pas på, I kommer. I skal altid bruge punktum. Minus 0 punktum x plus 4. Tab. Husk at sige tab, okay? Så sig 0. Og igen her. X. Og her. Og 4. Okay? Nu vi har et lille problem. Kan I se, vi har kun 2 rækker. Men jeg har 3 stykker her på opgave. Jeg har 3 stykker, men i automatisk skabelon, jeg fik kun 2. Så right-click på jeres computer, og så se insert row. Kan I se? Og så kom her. Og så kig på jeres tredje stykke. Det var x minus 3. Så jeg siger x minus 3. Tab. Og så brug 4. 4. Lige som, det er ikke nogen forskel. Lige præcis som du kigger på opgave, du skal simpelthen sætte den sammen, okay? Og 8. Fint. Bare tjek, hvis alt er rigtigt. Den, det står her. Er det præcis sammen som den, det står her? Yes. Alt siger fint. Så sig enter. Så nu du har defineret dit funktion, okay? Så skal man simpelthen sige plot. Jeg siger plot f x, komma, ja. Så kan I se, det giver hint. Enter. Er lige med true, komma, x er lige med c. Nu skal vi se, hvor er x. Jeg kan godt se, at x, den mindste værdi til x er minus 3, og den højeste værdi er 8. Fordi vi har fra minus 3 til 8, jeg skal give 1 mindre her, og jeg skal give 1 mere her. Så jo, du kan se hele billedet, okay? Så v er mindre end minus 3, så jeg siger, okay, jeg vil give fra minus 2, dot, mere end 8, som 1 den vej og 1 den vej mere. Så du kan se hele, ikke også? Så du siger, ja. Komma, jeg vil også gerne have grid. Normalt i funktion, hvis du har grid, det er lidt nemmere at se grid, okay? Så du siger grid lines, okay? Og så sig enter. Kan I se? Kan I sammenligne jeres graf med den graf, jeg har lige tegnet? Det er det præcis, kan I se? Ja. I Maple, det kan godt komme en lille bitte fejl. Kan I se, vi vil godt 4 er ikke med, men Maple har ikke vist en tomt cirkel. Men kan I se, at vi har en solid, så Maple giver et eller andet fejl. Men det er det sådan, vi kan ikke rette den. Det er fra Maple, det giver automatisk. Okay, men det er sådan, du kan få et funktion, eller et stykkevis funktion på Maple. Måske jeg kan hurtigt vise en anden stykke. Så i stedet for at skrive igen og igen hele, jeg vil simpelthen bare copy her. Og så siger jeg her copy. Og så kig på vores nummer 2. Hvad har vi vores nummer 2? Vi har vores nummer 2, den her. Så jeg vil skrive præcis den hele. Jeg retter den. Jeg siger x plus 2, hvor
x er bare mindre end 1. Og så jeg siger 0,5x plus 3,5, eller punktum 5, ikke kommer, husk. Så jeg siger 1 og 5. Lige præcis, jeg har ikke nogen forskel. Det er det præcis samme, som den står på opgave. Så jeg siger 1, og så siger x er mere. X er, og så kom on på, ja, x er mere end 5. Okay, så tjek her, hvis jeres opgave er præcis sammen, som den ligger her. Så jeg har præcis skrevet den sammen på Maple, og så sig enter. Okay, så sig plot fx discount er lige med true, komma, x er lige med, hvis I kigger her, se, hvis I kigger den top, du har ikke nogen grænsen her. Det er næsten minus uendelig, men i stedet for at skrive minus uendelig, bare vælge et værdi, det er mindre end 1. Det kan være minus 3, minus 4, men ikke lave alt for meget stå, okay? Lad os bare sige, vi har en værdi minus 2, det er nok. Eller måske vi kan sige minus 4, lige meget. Dot, dot. Her igen, x er mere end 5. Som sagt, vi har ikke nogen værdi, så her det er minus uendelig af grænsen, her plus uendelig af grænsen. Så her bare vælge en værdi, måske 8, okay? Fordi x er mere end 5, så vælge 8, okay? Og så sig komma, grid lines. Grid lines, og så sluk. Okay, der er sket et lille fejl her. Det var x plus 4. X plus 2, ikke x plus 42. Det var en fejl. Okay, og så, ja, kan I se? Opgave var x plus 2, ikke x plus 42. Ja, okay, nu den er rettet, og så jeg fik et dejligt graf, ligesom jeg har tegnet selv. Kan I se? Det var det præcis graf. Men som sagt, se her det er lige meget. Det er ligegyldigt, hvis jeg siger minus 3, og her det er ligegyldigt, hvis jeg skal sige 7. Lige meget. Lige meget, hvad jeg skriver. Bare husk, at den skal være mindre end 1, og lidt mere end 5, så du kan se hele billedet. Så det er sådan, man skal tegne en stykkevis linjefunktion i hånd og i Maple. Det var det.